Ja, das können wir bei Jimmy. Okay. Ja, Lisa. Og please ikke sådan nogle mærkelige huller under. Det vil jeg sætte pris på. Fjerne bare hele væggen. Nej, det må du faktisk. Det vil gøre det faktisk endnu værre. Synes, jeg lyder som en glimrende idé. Gør det, bold. Ikke for at Ja. presse, men du tør ikke. Så hvis du skal gøre noget, så skal du lave nogle høje huller, så man kan hive den til fire den eller et eller andet. Og lave nogle høje huller. Der er nogle af jer, der mangler billige garderobeskabe. Ja. Så har vi nogen til salg nede i en viser. Nå, hvor meget? Protect the bombs. 12.000. Hold da. Ronny, jeg går lige forbi. Hernede. Ja. Hjælper det mere at vinde ud over overhovedet noget? Ja, ja, det er fint. Men man tror ikke, jeg kan Men du. Ja, de ikke har taget kameraet. Nå, er der en eller anden der på... Ej, okay. Fuck, hvor er det grimt, det der. Jeg er bare noget. Han er ovenpå nu. The door has been barricaded. Timing er simpelthen for syg. Det er sjovt, de ikke taget kameraet udenfor under alle vinduerne. Ah, tog han så der. Kom, skal han hoppe ned på gymmen. Op 4 located a bomb. Protect it. Philip, holder du af gymmen vindu? Jeg kan lige nu. Eller kan du holde gymmen med kamera? Jeg skal lige hjælpe vores kammerat her. Nede i bar. Nu kan jeg. Nu holder jeg hånden. Fuck it, man. Ja, okay. De åbner nu herop. Verdens mindste lille hebanderhul. Kommer fra bar. Kommer main lige om lidt. Ja, main stairs. Han er en op, main stairs. Ja. Ronny, Ronny, Ronny. Ja. Bold kan komme. Bold ham. Også en nær stairs. En kæle. Ja. Der er en over cash. Ja, du kan høre Ronny, når de går ja, frem. Ja, jeg har banshin. Han er derude. Er der nu? Han er død. Nej, han er sgu død. Friendly, last operator standing. Godt, Ronny. Godt, Ronny. Godt. Mission successful. Den skifter, så kommer altid en mere. Det var også helt sygt. Det er jo det var ligesom det, vi brugte. Ja. Ronny, når du sætter mirror-vinduet, ikke? Mm. Helt til venstre i stedet for. Men det er faktisk fint, okay. Det er der, men bare helt til venstre. Godt. Fordi det til højre, jeg kan faktisk ikke se specielt meget ud af det. Mm. Nå. Vi skal have nogle banshees, tænker jeg stadigvæk. Okay. Et lille fif i forhold til, når vi er hernede, ikke? Den første væg, der er, når du kigger ud af church ind mod det andet site, den skal reinforces, og så skal der laves rotation til venstre for den. Fordi ellers så kan de skyde rimelig meget ned. Jeg skal nok selv lige reinforce den. Den her skal reinforce jer, og så skal der laves længe over til, helt over til venstre på den her væg. Altså her? Ja, der laver du rotation i stedet for. Jeg går op og tager hatches.
Eller hvad, det gør Ronny, nevermind. Ja, jeg er i gang med catchen op. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Nej, ikke dem alle sammen. Det er 5 der. 5 seconds left. Jammer initiated. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Ude med dig, Ronny. Jeg sætter mig ind på B. What? Så blev det sådan noget. De går op ovenpå. Var det dig? Ja, de går op. Okay. Jeg kommer med. Jeg ved ikke, hvad fanden de har tænkt sig. Jamen, det er fordi, jeg har åbnet over vinduet på kitchen. Ja, de er også hoppet ned derude. Åh, fuck. De åbner et eller andet, Ronny. Ja, bare. Jeg har penge. Ja. En jackal. Ja, fint. Du har ham, der bruger altså for mig. Patsen er taget over B lige nu. Okay. Ved du, om der er nogen deroppe? Det lyder sådan. Jeg kan kræfte. Men main stairs, drenge. Ja, det, jeg kan godt... Der er en rappeller et eller andet sted. Okay, det er en Carly, der er på main stairs. Er vi helt nede, eller hvad? Ja, semi. Går lidt op og ned af den sidste skrab. Der er en, der er en på rappel. Flot, flot. Hun er på venstre side ned også. Jeg er på vej ned. De er meget nede og kigger meget ud. Okay. Oh. Der er stadig en. Carl. Ja, det er okay, det er en. Okay, det er død. Nice. Vi har diffuseren her, Filler. Okay. Fuck, jeg blev brugende der. Jeg kan ses på det. Der er en op i bedroom. Gå ned ad main stairs. Halvvejs nede nu. Står på en 3. Nej, jeg sidder i kitchen. Hvor er vores mate? Død. Hvad er det, Ronny? Der. Han er nede og nede. Ja, jeg synes, han løber op igen. Jeg eliminated. Mate er død, Kasper. Jamen, det var bare, jeg troede, det var vores mate, der var vigil. Så det bare Ronny, der ligger og laller rundt sådan for sig selv og ikke gider at hjælpe os andre. Hold da kæft, jeg har sgu da lige sat op sammen med Philip. Han får sur. Han bliver rigtig sur, gør han ikke? Ja, jeg ved. Hvad er der med de to kællinger der, mand? Det er helt sygt, mand. Man kan ikke sige noget til dem, så hisser de sig. Hold da kæft! Ronny, kan du ikke tage... Skal jeg tage dobbelt? Hva? Smoke? Jeg vil bare tage to... Nej, fuck det. Tag bare en dog. Smoke? Smoke? Drenge. Så har vi også skjold. Ham okay, der, vi spiller med, han har lige skrevet til mig, can I join? Nej. Ja. Godt så! Protect the bomb. Why not? Hvorfor kan ikke det? Jeg skal ikke sidde og snakke engelsk. Nej, jeg gider heller ikke. Selvom alle vores call-outs er på engelsk. Ja, det er de jo så alligevel ikke helt alligevel, hva'? Så stille nu. Ja, men hvis du lige starter med at lukke røven. Altså, vi kan dog nok forstå, hvad du siger som udlænding. Ja, ja. Det er en løgn. Wall 45! Hvad skal du gøre det, Philip? Åh, hvorfor ved hvorfor ikke taget garagen dernede? Jeg er i gang. Åh, det er fandme sent. Ja, vi har kun Det er noget ekstra der. Wall reinforced! Der er noget. Jeg
det var under mig, det der. Det var dernede. Ja. De rappeller op derude nu. Dale. Bare prøve. Jeg skal ned. Jeg ved ikke, om jeg får sendt en claymorder. En på stok. Fuck mig, man. Jackal. Skyder for mig lige nu. Det var det. Det var det fucking typisk det der. Han er en inde i garage. Ja. Ja, har du den, Ronny? Åh, oh, synes han fik hook. Ja, jeg har, hvis han kommer op. Jamen, det blev... De er over der, bold. Hovedspring i hendes fisse, mand. Mission critical, bomb diffuser activated. Tram. Ja. Mission failed. All friendlies. Prøv at se om du kunne ramme ham med shotgun derfra. Du kunne også være bladet nok. Shotgun mod sniper. Ja, jeg tænker den. Han er ikke dårlig med den der sniper. Ikke, ikke dårlig med den der sniper, nej, til gengæld. Nej. Okay, Philip. Mm. Lige pt, tænker du så, at du er typen, der godt kunne finde på at købe en Kia? Nej. Der kommer heller ikke til at ske. Why do? Hvad med den, jeg lige har sendt til dig? Kasper, hvis det er en Kia, hvis det er en Kia, er det nej. Det er en elbil, som Kia. Du, så, du er så snobbet. Ja. Og hvad kæft, hvor er den flot. Det kan jeg ikke. Jeg kan dog ikke lide fælgene, men jeg synes eddermame, den er flot. Ja, det er den, men nej. Prøv, der er ikke noget fedt ved at rende rundt, du ved, med en fucking Kia-nøgle, altså. Det kunne du se, men hold kæft, det er snobbet. Det er helt sindssygt. Siger mand, der kunne tæske, at man lukker røven. Der er ikke noget, der bliver ret rundt, mand. Fedt. Hold nu kæft, mand. Jeg har haft en Kia. Ja, prøv, for du har ikke købt en Tesla på grund af navnet, din fucking dobbeltmoralske pikansion, mand. Nej, det er sådan noget, jo. Jeg har overhovedet ikke købt den på grund af navnet. Nej, det er rigtigt. Jeg har købt den på grund af en rækkevidde, faktisk. Ja, det er den eneste, ja, fordi der kan superchargers. Ja, der kan ikke findes andre biler, der kan køre lige så langt. Det er altså rigtigt. Nej. Det er der faktisk ikke for mig. Nej, men nu siger lige noget til dig, ikke? Den rækkevidde, der står, det er jo ikke den rækkevidde, du kører. Ja, det er jo godt klar over. Men der, de andres rækkevidde er jo heller ikke opgjort til at kunne... Først, der nede blue. Ja. Er de nede under? Ja. De har i hvert fald taget hatch. Capcom er rundt her til højre, Philip. Sidder han derinde over? Det var han løbet ind lige før. Jeg kan ikke se ham. Jeg tror bare, han har taget hatchen. Jeg er nede i en kaffe. Nej, de har frost, mand. Ja, den også var... Nej, det gjorde det ikke. Den ser også kaldt, kan man sige. Kæft. Simpelthen så rent det der. Er der en, der hjælper? Bold, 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 bold. Skynd dig. Skynd dig, bold. Han er hernede, han er hernede.
Hvorfor bliver jeg ved med at hoppe ind? De skide frostmorter, mand. Det er fordi, de duer ikke til noget. Altså, jeg tjekkede bare ikke rummet. The diffuser is no longer in your possession. Friendly, last operator standing. Jeg tror, at jeg stadig er oppe i dem, mand. Men det er jo, altså værst for, at jeg går ind i rummet fra døren af. Og så går jeg tilbage, og det jeg går tilbage... Ja, så var den så helt over ved vinduet. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har set den. Den er nok midt på skærmen, hvis jeg ser klippet tilbage. Men hvad er det? Var der lige en, der skidte bukserne der? Ja, det var der. Ja, skal trykke på, dog. Ja, det var det nemlig. Eller skulle man købe den der Dacia Spring? Som, er det en elbil? Du skal hente det til Kasper. Jo, det er den der har fået 2 stjerner i Euro NCAP. Tæsk. Skal ikke. FDM fraråder direkte danskerne at købe den. We need to locate a bomb. Don't buy this shit. Men det er Danmarks virkelig være billigste fedt. Elbil. Det må være virkelig være fedt at være Dacia. Men der skal sgu nok være nogen, der køber den. Ja. 100. Drenge, det skete. De skød min drone lige så snart jeg hoppede op på mit spot. Det var også bare taget en evighed. Your days are numbered. One is the loneliest number that you ever do. Two can be as bad as one. Wee! 10 seconds. Skal vi prøve at lave et push fra Armory? Okay, så skal vi sætte 2 nomads, men det er fint. Jamen, jeg tror bare ikke, når de har Kate, jeg tror ikke, vi kommer ind her. Sådan jeg som jeg ved, I normalt ja. Klatter rundt. Det er Flores. Jamen, Armory, og så åbner vi den væg der. Men jeg kunne stoppe sig, eller? Nå, ja. Det er jo det samme. Der er lavet skudhuller her, Kasper. Ping 3. Dejligt. Men inde i det første rum, der er clear. Kasper, der er en top. Top med en stærs. RCE disabled. Så jeg ligger på her hos ryggen. I'm changing backs. Jeg har taget Jamen jeg har hoppet ned. Nå okay, der er åben nu. Begge en badeværelse. Åh, mand, der er mute på. Stop, Red! Hvor er der mute på? Kan du pinge væggen? Jeg kan tage den nedfra, Kasper. Ja, jeg prøver, som jeg kan. A-side og top, Red. Fik jeg. Babum og top, Red. Hvad er planen? Der er en Melusa på bar lige nu. Melusa flanker. Der er en på A. The diffuser is no longer in your possession. Hvordan fuck vidste hun, jeg sad der? Hun er nede i bar. Hun var på Red Philip! Red Philip! Op 4 eliminated. Hvordan fuck vidste hun, jeg sad der? Pinget. Kan man sætte kameraet ud, eller? Nej, fordi... Altså... Nej, de har ikke noget. Der var der ikke noget. Ellers er det bandet, der kender, at du sidder derude. Heldig. Men stadig, hun kaster den decideret på, hvor jeg sidder. Kunne altså bare være heldig. Hvor fanden sad du inde derude? Jeg prøver altså lige at gemme det en gang, for at se, om der er noget, jeg mis. Er det omkring hatsen, eller du har siddet? Nej. Jeg sidder inde i soveværelset. Strange. Suspicious as fuck. Men jeg kan altså bedre lige, når vi presser derovre. Hvem er du? Jeg er nemme at holde flanks. Hvem? Hva? Ja, altså især hvis jeg får det at vide noget før, så jeg ikke smider 2 nummer til på ingenting. Det ville være rart. Ja.
We need to locate a bomb. Jeg hørte ikke, at Connor har spurgt mig, om, ja, vi, om vi stadig spiller, så har jeg bare skrevet, ikke længe endnu. Hvorfor siger du det? Jeg går i seng. Jamen ja. Ja, jeg er altså også virkelig træt nu. Jeg føler, at han skal tidligt op i morgen og lege chauffør og være på arbejde og alt muligt. Det er sgu ikke godt, du. Skal du lege chauffør? Ja, hende der er psykopaten. For hvem dog? Psykopaten skal ud og skabe sig, så... Vi går stadigvæk bagfra, eller hvad? Nej, nu yes, tager vi den ud. Åh, oh, det ved jeg ikke, hvad så. Vi går bagfra. Hvad er bagfra? Vest mod øst. Det var to vidt forskellige ting, der blev sagt der. Nej, du starter med vest, og så går du mod øst. Bold, åbn nu den her! Åbn! Du skal bare give ned, skal du? Ja. Jo, top han ligger dernede. Top hvad, siger du? Top man. Man. Du må dig væk. Han står ved mig, med de huse. Han er løbet helt over. Hvad? Nå. Så er det, vi andre skal gøre, eller hvad? Skyde? Tror jeg, det er så. Ja, så kommer nogen der. I stedet for at trille rundt derovre for dig selv. Ej, det er ulækkert, det der. Der er nogen, der er ude, Ronny. Jeg tror, der er en, der roterer rundt om og kommer fra main om ikke så længe. Mhm. Jeg kan se ham, når han kommer. Ja. Hvad, Philip? Ja. Det er også. Fuck, man. Okay, han er 25 HP, han kan ikke rotere ud. Han er airjabbet på site. Godt, Ronny, godt spiller. Sindssygt spiller. Hvorfor er det til Ronny, lidt skide map her? At hvad siger du? Du skal altid få clips på det map her. Clips? Hvad mener du? Det skal flot. Nå, fik der lidt af vores ilo tilbage igen. Hvad snakker du om? Vi har da vundet alle, har vi det? Vi har da ikke tabt noget. Jo, vi har vundet to, men vi tabte fire her i går. Nå, I tabte fire i går, jeg tabte ikke fire i går. Vi tabte tre. Ja, lige præcis, så tabte jeg heller ikke fire, vel, bold? Det er faktisk rigtigt, bold, så luk røven din fede spasser, idiot. Årh, lad os give dig den, jeg ved ikke, hvor dårlig du er til at tælle, men altså...